Godt. Næste spørgsmål er spørgsmål 9. Det handler om differentialligninger. Spørgsmålet lyder, at du skal bevise løsningsformlen for differentialligningstype 4, og ved hjælp heraf bevise løsningsformlerne for type 3, type 2 og type E. Så først, hvordan ser differentialligningstype 4 ud? Det er altså spørgsmål 9 om differentialligninger. En differentialligning er en ligning, hvor det går ud på at finde alle funktioner, der er indsat i ligningen, tilfredsstiller eller opfylder ligningen. Differentialligningstype 4 ser sådan her ud. Sådan ser differentialligningstype 4 ud. Det er en lineær førsteordens differentialligning med variable koefficienter. Det er en førsteordens, fordi den hedder det y dx. Der er ikke nogen anden ordens afled, der er kun en første ordens afled, og det er den største afled, der er. Den er lineær, fordi der ikke er udtryk med i anden på y nogle steder, eller kvadrat eller noget andet. Den er lineær i y. Den har variable koefficienter, fordi u af x og v af x er funktioner af x. Det er ikke konstanter. Så det er en førsteordens lineær differentialligning med variable koefficienter. Det vi gerne vil bevise, det er, at løsningsformlen til denne differentialligning er y er lige med e i minus integralet af u af x dx gange integralet af v af x gange e integralet af u af x dx dx plus c, hvor c er en arbitrær konstant. Det vil vi gerne bevise. Så det kommer her. En stamfunktion til lille u kaldes for store u. Så vi har, at store u af x er lige med integralet af lille u af x. Det er x. Nu gør vi det snedigt. Vi ganger hele ligningen 4 igennem med e i store u af x. Så hvis vi ganger igennem med den, så får vi den gange den, plus lille u af x gange y gange e i store u af x, lige med v af x gange e i store u af x. Nu genkender vi det, der står her og her, som resultatet af at differentiere et produkt. Det vi skal differentiere, det er y gange e i store u af x. Hvorfor? Jo, hvis vi differentierer det her produkt, vi differentierer første faktor og lader anden faktor stå. Det står her. Her er første faktor differentieret, her er anden faktor uberørt. Plus, lad første faktor stå, det står der, gange med den her differentieret, og den giver sig selv, det står der, men det er en sammensat funktion, så man skal også gange med store u differentieret, og det giver lille u, det står der. Og det er alt sammen lige med v af x gange e i store u af x. Det vi gerne vil, det er, at vi gerne finde y for at se, om vi kan bevise den løsningsformel. Så nu skal vi have fjernet vores ddx. Det gør vi ved at integrere på begge sider. Så vi får et y gange med e i store u af x er lige med integralet af v af x gange e i u af x dx plus c, hvor c er en vilkårlig, arbitrær, additiv, konstant. Arbitrær betyder, at den er tilfældig. Additiv betyder, at den bliver lagt til. Og vi skal finde y. Det gør vi ved at dividere med e i store u af x, hvilket svarer til at gange med e i minus store u af x. På
begge sider af lighedstegnet. Og så er sætningen bevist, fordi store u af x var jo integralet af lille u af x til x, så her står e minus integralet af u af x til x gange integralet af vx gange e integralet af lille u af x til x. Den her løsning vil vi nu bruge til at bevise løsningsformel 1, 2 og 3. Så hvordan ser løsningsformlen 1 ud? Og den tager vi her. Løsningsformel 1 ser sådan her ud. Det er y til x lige med k gange y. Og den har løsningen y. Den fuldstændige løsning y er lige med c gange e i k x. Bevis. Ja, hvis vi starter med at tage den differentialligning og omskrive den til følgende. Sådan at vi har alt, der har noget med y at gøre, samlet til venstre. Så kan vi se, at den ligner vores standardform på type 4, hvor u af x er lige med minus k, og hvor v af x er lige med 0. Så vi kan direkte indsætte de to oplysninger i løsningen fra panserformlen. Så vi får, at y er lige med e i minus integralet af u, og u var minus k, gange integralet af v, som var 0, gange e i integralet af minus k, plus c, hvor c tilhører r. De to minuser spiser hinanden, så der står e i k. Integralet af k, det er kx, så her står e i kx gange. Her står et 0, så det her forsvinder, og her står c. Så alt i alt bliver det c gange e i kx, og så er sætningen bevist. Det var påstanden. Ja, bevist. Differentialligningstype nummer 2. Differentialligningstype nummer 2 hedder det y til x plus a gange y med b. Og det vi skal bevise, det er, at y bliver b divideret med a plus c gange e minus ax. Så vi beviser dette. Vi identificerer a af det, vi kalder for u i den generelle formel, og b er lige med v. Så vi indsætter i løsningsformlen e i minus integralet af u, det vil sige integralet af a, og v og b gange e i integralet af a, plus c, hvor c tilhører r. E i minus integralet af a, det giver e. Det giver e i minus ax. Integralet af b gange e i ax, ja det her giver e i ax gange b, og b ryger uden foran, så det giver b delt med a, e i ax, fordi vi integrerer e i ax, så man skal dividere med a. Plus c. Og så ganger man ind, den gange den, og den gange den. Så det giver b delt med a. E i minus ax gange e plus ax, det giver e i 0, det giver 1. Så det giver b delt med a plus c e i minus ax. Så er differentialligningstype 2 bevist. Den sidste.
er differentiallignens type nummer 3. Og den hedder dy dx plus a gange y lige med h af x. Så, hvad giver det? Vi identificerer, at u af x er lige med a, og v af x er lige med h. Så vi smider ind i løsningsformlen, y er lige med e i minus integralet af a gange integralet af h af x gange e i integralet af a. Og c tilhører r. Og det her giver ligesom 40 e i minus ax, fordi stamfunktionen til a, det er x, gange integralet af h gange e i ax, det er x plus c. Så her står løsningsformlen til differentiallignens type 3. Det var spørgsmål